Halløjsa. Jeg er Snuff Anybody, og jeg er tilbage med endnu en anmeldelse af snuf. I dag vil jeg anmelde McChrystals Mild Lemon. Snuffen ser sådan her ud. Den er lysbrun i farve. Formalningen er fin til medium. Fugten er medium. Sidder dejligt på fingeren. Lige ud af dåsen får vi citronskal. En lille smule læder fra grundtobakken. Så lad os prøve at tage os en pris og se, hvordan det fungerer i næsen. Den her snuf, den giver et dejligt brand i næsen. Den giver en dobbeltbrand, lidt fra grundtobakken, men også sådan lidt, nærmest sådan lidt syreagtig brand fra citronskallen. Det er meget behageligt og lækkert, synes jeg. I næsen dufter den her snuf af citronskal. Masser af citronskal. Ikke rigtig af citronsaft, men citronskal. Der kommer også en lille smule læder fra tobakken. Det er ganske behageligt. Den her snuf har medium nikotin, så den giver et lille okay nikotinkick, ikke noget voldsomt. Når den drypper lidt tilbage i halsen, så smager det fantastisk. Det er ikke harskt, og det er ikke ubehageligt. På Squinty-skalaen, hvor 1 er forfærdeligt og 5 er vidunderligt, så vil jeg give den her en 4,5. Det er ikke nogen luksussnus. Det er en citronsnus. Den holder, hvad den lover. Der er ikke mere, der er ikke mindre. Der er masser af dejlig citron. Det er alt for mig for den her gang. Jeg kommer tilbage til jer med flere anmeldelser. Så hyg jer med jeres snus, og pænt farvel.